kan nogle flere quizzes, bror mand, fordi det er fucking lækkert. Okay, dommeren har jeg prøvet. Bayern München, klublegenden, PSG's fornavn. Hvem er Barca og Real-spillerne på billedet? Det fik vi ikke lavet, vel? Tror jeg ikke, vi gjorde. Men vi kører. Nej, det fik vi ikke lavet. Okay. Det er nemt, den er. Eller, det ved jeg ikke. Hvem er denne spiller, som det er toptræner? Det er Luis Enrique. Han spillede i både Bayern. Nej, han spillede i både Barca og Real, ikke? Luis Enrique, den er nem. Han er fucking nem. Godt, der var mega nem. Mega nem. Så er det en spiller, der har spillet både Barca og Real? Nej, okay. Hvilken tidligere Ramadø-spiller til vi her? Fuck, mand! Okay. Det er Gabriel Heinze, han har også spillet i United, venstre bak. Jeg var faktisk lige ved at sige Solardi eller Salgado, men det ligner Heinze. Venstre benet fremme her, ude venstre kanten, det må være Heinze. Ja, godt. Puha! Shit, mand, hvis den gik galt under lort. Åh! Her ligger ham her. Saviola. Lille mis i barsen. Han spillede også lidt i Ramadø. Ja, okay. Jeg kan ikke så meget spillet værre. Men han var en lille mis. Så er vi Ola. Den er for nem, den her. Den er nem. Okay. Hvilken Real Madrid-spil her er du helt med Lionel Messi? Jeg tror jeg får rigtigt på alle de nemme her. Det er alligevel for nemt for sådan en som Dragimis, trods alt, ikke? Det vil jeg sige. Det er trods alt for nemt for Dragiguden, ikke? Det er Contrao, eller fanden hedder. Han er portugiser. Ham kan tykke ud og spille Vesterbak i Kremagød. Det er nemt. Contrao, jeg ved ikke, hvad man siger det, men den er stensikker. Hold videre. Jeg har faktisk glemt, den eksisterede. Gør det? Denne spiller flik i flokkarriere, men nåede aldrig helt det store gennembrud i Barcelona. Hvis du spiller FIFA, så ved du, at Riquelme, han havde en stor karriere i Villarreal. Hvis jeg husker rigtigt, så var det Villarreal, hvor han ramte toppen. Han har fået et icon. Han fik et icon, nu viser jeg bare lige. Han har icon i FIFA. Jeg skal lige finde det her. Footbin, squadbuilder. Riquelme her. Den er for nem, den her. Riquelme-kortet. Og ja, det er så hans moments-kort. Og prøv at se pacen, Gordas. Altså, fucking 72, ikke? Og problemet er, når pacen er så dårlig i FIFA, så bliver det altid noget fucking lort, ikke? Så ja, Riquelme-kortet, den er alt for nem. Han er argentinsk mis, ikke? Riquelme, det var nemt. Nem. Hvilken tidligere topangriber jubel her sammen med Benzema? Spillede de sammen? Finisterøje? Ja, det er Finisterøje, god. Han er jo United mis. Det er jo altså... Det er jo altså... Det er nemt, hvis den er, god. Den er nemt, fordi at... Det er bare ikke misen, ikke? Nå, Finisterøje, hey! Jeg bliver meget skuffet. Hvis jeg ikke får alle rigtige her, så bliver jeg meget skuffet. Det kan ikke være rigtigt, det her. Hvem er denne Barca-spiller, som er i gang med opvarmning før parken? Ja, det ved jeg også godt. Tak for 10 kroner, Hector. Det ved jeg også godt. Tusind tak for 10 kroner, Hector. Det ved jeg også godt, Gutters. Det er nemt. Det er ikke Puyol. Selvom han har nogenlunde, han har noget Puyol-agtigt hår. Det er heller ikke Marquez. Marquez, han er mexikaner. Det er heller ikke Busquets. Det er Milito. Og Milito, der er både en forsvarsspiller og en angriber. Jeg tror Barca, de henter kun forsvarsspilleren. Og jeg tror, han spillede meget kort i Barca. Jeg tror, han var meget skadet og sådan noget der. Det synes jeg, jeg kan huske. Milito. Nemt. Nemt. Shit, man. 17 kroner for Olli. Fuck, I går amok, gutters. Tak for det, Olli. Godt menneske, bror, mand. 17 kroner for Olli. Fuck, I rammer toppen. Hvad så, Knudsen? Tusind tak, gutters. Der er fandme gang i Superchatten her til morgen. Hvilken Real Madrid-spiller fejrer scoring med en ung Marcelo? Hvis man har set Michael Laudrup i Swansea, så ved man, at det her, det er Granero. Han hentede Granero til Swansea, og hvis det rigtigt, så var han en frisparks gud. Men det er nemt, Gudas. Det er Granero. Han spillede ikke særlig langt til Real Madrid, hvis jeg husker rigtigt. Det er Granero, Gudas. Det er ikke Robben, det er ikke Alonso, det er ikke Albiol. Det er Granero. Ja, GD's. Ja, det var nemt, Gudas. 8-8, Gudas. Fremragende. Altså, det var for nemt for mig. Yes. Jeg tror, så er det rimelig lækker, ikke? Nå. Næste quizbordmand kommer i morgen. Hey!